man foretager sig øjeblikket med de her nationale tests. Det vi har brug for, det er jo at skabe nogle unge mennesker, der skal videre i uddannelsessystemet, så vi har brug for at udskille nogen tværtimod. Det er jo en af de ting, vi blandt andet arbejder med her i Skive Kommune rigtig meget nu. Det er at sige, hvordan kan vi inkludere alle det her, og alle de har kompetencer inden for et eller andet område. Så derfor har vi ikke behov for at udstille nogen. Vi har behov for at kunne arbejde med de kompetencer, hver side har, og målrette dem på en uddannelse, så de kan komme videre i uddannelsessystemet. Så jeg er meget enig med Søren i det her med karaktergivning. Det hører ikke til i folkeskolen. Det bør vi vente med, til de kommer op i de videregående uddannelser. Det skal også være sådan, at man i hvert fald tager meget hensyn til de udviklinger, der er, både med piger og med drenge, og med de sociale kompetencer, man har også. Så derfor er det sådan lidt rigidt, hvis man kun skal måle på, hvem der nu er bedst til at lægge tal sammen, hvem der er bedst til at stave osv. Det er jo en meget stor palet, man nu kan alle sammen i en eller anden form, og det skal man vurderes på samlet.